Jamen, jeg er faktisk på vej til svømmetræning ude i Bellahøj. Med min klub, så svømmer vi i Bellahøjbadet, og det er i dag fredag fra klokken 4 til 5. Min nuværende form, da jeg købte billet til Ironman, det er, at jeg har lavet en kvart jernmand. Det er sådan lidt mit udgangspunkt for at have bygget en grundlæggende form også op, og så have nogle forudsætninger for at kunne bygge på, og så til sidst afslutte med den lange distance. Man ligger og tænker på ingenting andet end det, du laver lige nu, og det er at svømme. Jeg tænker på, at min arm ligger jeg rigtigt med min vægt og balance, for at trukket vejret rigtigt. Der sker bare noget, når jeg trækker vejret ovenpå, og så slutter jeg med vand. Men når du puster ud, bruger du så munden eller næsen? Munden. Du skal bruge næsen. Selvfølgelig også en smule frygt, angst for, at man nu kan klare det. Det er det, der driver værket. Det er det, der gør, at man lige giver en ekstra skalle, og det er sjovt.